Vi skal snakke lidt om, hvad er det, der sker inde i hovedet med det her hypnose. Jeg har fået rigtig mange, der har spurgt til, hvad er hypnose egentlig, og hvad gør det ved mig? Så jeg har prøvet at tegne sådan en lidt etomistisk hjerne, og det, som er interessant, det er nemlig, hvad er det, hypnose kan, og hvad er det, hypnose gør? Der sker det, at vi igennem tiden, livet, så får vi nogle oplevelser, sådan, der lægger sig. De lærer sig sådan lidt i synsfeltet, og lidt i pandelapperne, og lidt mere heroppe, hvor amygdala sådan rigtig spiller ind over. Og det forskellige slags oplevelser, det kan være første gang, man sad på en cykel. Det kan være, da man så sin mor eller far for første gang. Det er mange forskellige oplevelser. Det kan også være arbejdsrelateret. Første gang man sådan rigtig havde en succes, eller første gang man sådan virkelig blev skældt ud. Det var bare virkelig sådan en ubehagelig fornemmelse, der bare satte sig sådan helt nede i mavesækken. Og det der er i det, det er med alle de her forskellige oplevelser, så har vi sådan nogle neurale netværk, der sådan ligesom binder det hele sammen. Og det er på kryds og på tværs, fordi det er sådan, at så får man sådan en duft. Eller man får en duft, men dufter noget. Og så binder det ligesom en tilbage til en oplevelse, man havde engang. Og hvis det nu har været en god oplevelse, for eksempel, så smiler man, og man bliver lidt varm i kinderne, og det var bare drønhyggeligt. Og de her neurale netværk, de bygger sig op igennem tiden. Og noget bliver bare sådan, det forbliver bare enkeltstående. Og igen, altså det foregår i et væk, hvis I lige forstår, hvad jeg mener med det her. Det, der så sker, når man går ind med hypnose, det er, at man går simpelthen ind og bryder nogle af de her overgange. Og når jeg siger bryder, så mener jeg bryder. Fordi det, der sker ofte her, det er, at man har en oplevelse. Lad os sige, at man har den her specifikke oplevelse. Det var sådan en lidt grim oplevelse. Det kunne være, da man var barn. Man var 8 år gammel, og man var ude og gå en tur sammen med mor og far. Det var drønhyggeligt og godt vejr, og der var fis og ballade. Og lige pludselig, så kommer der en hund, og haps, sidder lige i armen. Det er jo et traume for et barn. Det er der ingen tvivl om. Det medfører gerne, at man lige, og særligt som barn, så bliver man lige lidt opmærksom på, shit, en hund, den er dæltulme farlig. Det er traume. Og det er et traume. Det er forbundet med et chok. En oplevelse forbundet med et chok. Og så er det en reaktion. Kroppen får en reaktion. Man bliver simpelthen bange. Det, der så sker efterfølgende, hvis man ikke ligesom får snakket situationen igennem, det er, at man får... Ja, hvordan skal man udtrykke det? Jo, man får ligesom forbundet det med noget andet. Og det er, hver gang man hører en hund gø, for eksempel, så bliver man bange. Så får man den her reaktion. Det kan også gå videre, og det kan virkelig udvikle sig til noget grimt, og man kan udvikle sådan nærmest angsttilfælde, hvor sveden bare havler af en, og man er så bange, hvad det hedder. Man kan ikke tale, man kan ikke trække vejret, men man ryster, og man kan faktisk næsten ikke gå ud for en dør, fordi man tænker, hvis jeg møder et dyr derude med klør og tænder, så bider det mig, og det er jeg så bange for. Det hypnose så kan gøre, det er, at vi går ind, og så taler vi om lige nøjagtigt den her specifikke situation. Vi taler ikke særlig længe, det er kun et par ord, der bliver sat på, fordi det vi er interesseret i, det er, hvad for nogle følelser havde du her? Følelser. Og så går vi ind, og så snakker vi om, hvad er det for nogle følelser, du gerne vil have i stedet for? Fordi du vil ikke være bange. Du vil ikke have de her symptomer, hvor sveden havler af dig, og du ikke kan tale, og du ikke kan trække vejret, du kan ingenting overhovedet. Det er så begrænsende i dit liv. Så tager vi de her følelser her. Og så får vi en snak om, hvordan de her følelser, de hænger sammen. Og så de her følelser vil du gerne væk fra. Du vil gerne væk fra de her følelser. Det bliver så kaldt away froms. Og sådan skriver jeg det lige her. Og så går vi hen, og så lige få ord på, hvor er det, man gerne vil hen? Hvor er det, man gerne vil hen? Towards.
Jeg vil virkelig gerne derhen. Jeg vil gerne være glad, og jeg vil gerne have ro på, når det er sådan. Jeg vil gerne bare kunne være ligeglad og gå videre. Og det er det, der sker i hypnose. Fordi vi går ind i du har en underbevidsthed, der er kæmpestor. Det er din harddisk. Det er simpelthen det er der, hvor alt, hvad du nogensinde har oplevet og hørt og set og smagt og følt og alle verdens ting og sager, det ligger herinde. Og skal jeg se, om jeg kan stave. Og så har du det, så kan vi lige sætte en lille næse på her, så har du det, der sidder heroppe i pandelappen. Og det er bevidstheden. Bevidsthed. Og den her bevidsthed, den kan håndtere 5-10 udtryk ad gangen. Indtryk ad gangen. Det er det her, vi snakker om, når vi kan multitaske osv. Det, der sker i hypnose, det er, at vi går simpelthen ind, og så boykotter vi den her del her. Den gider vi ikke have noget med at gøre, fordi det er faktisk den, der laver ravagen. Og så går vi ind, og så taler vi lidt om dig herinde, som slet ikke er bange for hunde overhovedet. Og hvad for nogle følelser du har herinde. Og man kan sige, nu nævner jeg hunde, det kunne lige så godt være, det kunne lige så godt være edderkopper, slanger, hvad end det måtte være af dyr eller andre ting, som man oplever den her frygt med. Så går vi ind og snakker om de her følelser her. Og de der følelser, den tager vi så og putter op før dem her. Simpelthen op før dem der. Så siger vi, det her, det er det du følte før det skete. Og det der så sker i løbet af, man kan sige, af selve sessionen, eller over et par dage, eller sådan et eller andet, det er, at denne her, den er lige så stille, så mennesker den sig. Den forsvinder ikke, fordi altså, vi kan ikke fjerne vores oplevelse. Men det vi kan, det er, at vi kan fjerne symptomerne på oplevelsen. Så den bliver lige pludselig bare en del af det her netværk. Jeg håber, det gav bare sådan en lille hurtig forståelse af, hvad er det, hypnoterapi kan gøre. Kan I have det godt?